Okay. Jo, er det her sjovt? Det han gør nu. Åh nej, det her. I guess it means the power's off. Boomer! Min bror han gjorde det der med mig engang. Men så lå han også, som han var død bagefter. Ej, det er for meget, det er for meget. Jeg begyndte bare at græde, mand. Ej, det er for meget, det er for meget, det er for meget. Det er alt for meget. Stop. Det skal man, det. Kan du huske X? Jamme? Ja. X, han, vi voksede jo op på samme vej, ikke? Ja. Og så en dag, så jeg var ret lille, og han var Men lige X, det var asiaten, ikke også? Nej, det var cool. Han er ikke... Det var cool. Ja, han var mere sådan latino. Okay. Ja. Nå, men anyways, så han var jo et par år ældre end mig. Ja. De var kun så et en år dag- ældre end os, tror jeg. Var det Ja, ikke? de var et år ældre end os. Nå, det kan godt De være. havde bare det sygeste ryg. Ja. De var syge i hovedet, de to, mand. Han var i hvert fald meget mere moden end mig. Anyways, så Okay. nej, men altså sådan, han var mere veludviklet i hjernen, end jeg var der. Nå, anyways, vi var ude at stå på rulleskøjter, Oh ikke? my god. Og så lå han så falde, så sådan faldt han, og lå så falde ind i busken, og så lod han, som om han var død. Og jeg var sådan, X, og så gik jeg hen og skubbede lidt til ham, og så sagde han, BAH! Og altså, sådan, I'm alive, bitch. Og jeg begyndte bare at græde, sådan, for jeg blev totalt skræmt. Det var fucking ynk. Hvad er den her historie, altså?